Her er så mit dressur. Jeg har min hvide bandage herovre, og så har jeg et par gamasjer med skin indeni her. Og så har jeg mit underlag, hvor der står Ronja på hernede i hjørnet. Det har jeg fået syet fra Horsens af. Super lækker. Og så har jeg mine hvide klokker herovre med sten på, som vi kan se her igennem. Her er mit RBH springunderlag, som jeg brugte til stævnet her i Ottersbøl. Her er alle mine andre underlag. Jeg har det her lyseblå, egentlig 16 tommer dressur, men Ronja kan ikke passe det i dressur, så jeg bruger det til spring. Og så har jeg mit Supple Styles dressurunderlag. Det er virkelig lækkert. Super god pasform. Og så har jeg mit sorte underlag her. Jeg ved ikke helt mærket, men det er købt hos Helles Rideudstyr. Ret billigt. Og så har jeg det her underlag. Det er et, jeg har brugt til Shiva, fordi heroppe ved det sorte heroppe, der har det sådan noget god affjedring. Det er super lækkert. Og så har jeg mit elskede grå RBH-underlag. Godt nok lidt beskidt, men og så har jeg mit springunderlag herovre. Det lille er faktisk en af de første underlag, jeg fik til Ronja. Her har jeg mit dækken fleece tæppe til Ronja, hvor der også står hendes navn på. Det er købt i Horsens, eller på hjemmesiden. Her i min skuffe her, der har jeg alle mine gamasjer og klokker og bandageunderlag og så videre. Her har jeg mine lille springgamasjer og mine blå springgamasjer. Og så har jeg min bandageindlæg herovre bagved de hvide der, og så har jeg de her grå, som er sponsoreret af Geo Rideudstyr, af mærket Trans Horse Sport. Og så har jeg min sort RBH dressurgamasje her. Inde bagved, der har jeg min grå bandager, sponsoreret af Geo Rideudstyr, også af mærket Trans Horse Sport. Og min sort RBH bandager og mine blå bandager. Så har jeg mine lille klokker her. Og så har jeg gummiklokkerne her. Og så har jeg de her kroneklokker. Dem bruger jeg ikke så meget, da de ikke sidder så godt på Ronja. Og så har jeg nogle ridehandsker og noget læderfedt og noget her. Inde bagved herinde har jeg mine 3 hutter. Den lyseblå og den her. Og så har jeg den der. Og så har jeg lige nogle hestegudbider der. Og så ved siden af her har jeg min striletaske, hvor jeg har alle striler og så videre i. Herover hænger min grimer. Der hænger her ved den her krog her, hænger der mine 2 hverdagsgrimer. Og herover der hænger min RBH-grim og min lyserøde grim, som jeg bruger til stævner og undervisning. Her hænger mit dressurhovedtøj og mit krydshovedtøj og springhovedtøj. Og ovenover det hænger min ræbgrim, hvor jeg har min western-tøjler hængende på, som jeg rider med, når jeg rider uden sadel og sådan noget på tur. Og her hænger mine sadler. Jeg har min springsadel hængende her, og min dressursadel hænger herhen. Og deroppe har vi bare nogle liggende fra vores gamle heste af. Og så inde i de her rør her har jeg mine fleece-tæpper. Her har jeg det sort med den her kant. Og heroppe har jeg det tæppe, hvor der står Ronja på. Og et blå fleece-tæppe og endnu et blåt fleece-tæppe heroppe. Her kan I se det hele langt væk fra. Og underlagen de hænger altid hernede. Så har jeg mine støvler der og min springvest derovre og min ridehjelm inde under sadlen derinde. Alt mit longeudstyr det ligger også herhenne. Så. Og alt mit vaskesæt det ligger nede i spandene hernede.